arbejder ikke her. Ryd op efter dig selv. Synes du sådan noget her er sådan rigtig sjovt? Eller hvad med den her? Rigtige mænd bruger ikke airbag. Er det noget, der kan få dig til at grine? Så skal du i hvert fald ikke se Supergej live på onsdag kl. 20. Åh, okay, den fangede du, mand. بس اكبر رح اكون جراحه حتى اساعد المريضين اللبنانيين وخاصه وقت الحرب. مثل ما بنعرف انه هون اللبنانيين مش مبسوطين عشان الحرب والاثار يعني اللي تركتها فينا ما حننساها، ويعني كثير عم ننزعج وقت الدرس او حتى وقت اللعب، ما فينا نكفي شغلنا، وحتى لو بدنا ننام بننام قلقانين احلى ما يصير لنا شيء. حلمي الخاص لسنه 2000 اكيد انه اتجوز ويصير عندي اولاد، بعدين بدي اعيش اولادي بسعاده مش مثل ما انا هلا عايشه، بأكثر فرح وسلام بس. أوفر. Kviste, græntræer og græn kanarie. Derfor er de to tvillingebrødre Peter og Peter taget ned til Gran Canaria for at komme i den rette julestemning. En Peter er som regel i godt humør, men med Peter og Peter er det anderledes. Hver dag er den ene Peter ovenpå, lykkelig og glad, mens den anden Peter er helt nede i kulkælderen. Han går simpelthen i strus. Heldigvis hjælper den ene Peter den anden med at komme i godt humør igen og finde den rette stemning. For det er vigtigt, også op til jul. Peter! Godmorgen. Godmorgen. Hvad så, hvad skal vi have til morgenmad? Jamen, det er slet ikke morgen her. Klokken er to. Vi har, jeg har lige stået op, og solen er lige stået op, og vi har lige aftalt, at vi er sikre, at vi skulle op og have morgenmad. Jamen, der er ikke mere morgenmad. Du kan bare stoppe i ordentlig tid. Du, vi klemmer og væk mig. Vi skulle have spist morgenmad sammen lige. Der er ikke mere morgenmad. Jeg kan ikke mere. Jeg kan ikke gide, jeg ikke. Nu går jeg simpelthen i strøm. Farvel. Peter, du kan ikke tillade dig, bare fordi du er en lille smule sulten. Jo, jeg gider ikke holde ud, at det skal foregå på den måde. Du aner jo ikke, hvad... Vi skulle have spist morgenmad sammen, det er du lort. Ja, men du aner jo... Ja, dårlig ord. Ja, men du aner jo ikke, hvad sult er. Kan du huske, dengang jeg var på spejderlejr og kom ret sent hjem? Ja, jeg kan så. Har du nogensinde fortalt om, hvorfor? Nej, du har ikke. Nå. Jamen, vi var altså på spejderlejr, ikke? Og så var vi på udflugt i zoologisk have. Yeah. Og så står jeg og læner mig ind over rækværket til isbjørnen, ikke? Yeah. For jeg havde noget softice, jeg gerne ville af med til dem, ikke? Yeah. Og så sker der det, at jeg faktisk ryger ned til isbjørnene. Nej. Jo, det er rigtigt. Det er løgn. Jamen, altså, de opdagede det heldigvis ikke, så jeg kryb ind i isbjørngrotten. Og der boede jeg så inde i 14 dage, uden at få noget at spise andet end sne. Og jeg kan godt fortælle dig, den gule sne, den smager så dårligt. Den skal man holde sig fra. Ja, okay. Og ja, så levede jeg, hvad folk ellers smed ned til isbjørne, og det, der var nylonstrømper og fodbold, og der var en jojo, og så en dag var der også en kængurustylte. Okay. Det er rigtigt. Men det var meget godt, for så kunne jeg lige tage kængurustylten, og så hoppe op igen. Det er løgn. Så du kan komme her med en lille smule maveknuren der, men det er altså intet, du ved intet om, hvad sult er. Nej, okay, det kan jeg godt se. Det er jo ingenting ved siden af den. Mm.